Han er på vej herud til, for sagen er den, at jeg kunne godt sætte mig ind i kundernes bil, men jeg har min hund lidt med sagen. Og det kan godt ikke have et men det, som vi kunne gøre, var, at de kunne køre, du giver mig adressen op til jer, så kan de køre, navigere derop selv, og så må jeg følge bagefter. Han hittade galoppväxeln också direkt. Jeg er lige i gang med bytterne, så den okay. Ja. Men du kan godt se, at der bliver jo en forsinkelse på det, ikke? Og kan du sms'e adressen til mig heroppe hos dig? Hvor gammel er hun? Er hun pånyet eller junior? Nej, hun er 19. 18. Nej, det gør vi altså. Jeg håber på, at den står og prøver en næste her. Og jeg håber på, at den her mekaniker når frem. Prøv at bytte tillbaka. Ta en halvhalt bara och byt tillbaka. Så bara byter du. Ja, bra. Jeg sætter den bare. Til den anden side er det ikke så sikker. Ja, okay. Den bytter lidt med løfter lidt her. Den bytter rent, men den topper lidt op. Selvfølgelig. Det gør jeg. Godt. Vi prøver at tage den på den. Ta en liten halvhalt nu. Så sätt den tillbaka igen. Upp på bakbenen igen. Åh ja, bra. Kom danskan innan nästan. Jaha. Så du klaret det, Kirsten, så? Jeg ved det ikke. Der kommer i hvert fald en mand nu. Men du kan slet ikke køre i den nu. Altså, det går sådan her. ja, det er også for farligt. Det må være, ja. Hvis den blokerer pludselig. Ja. Men det er jo ikke været så svært, hvis ikke jeg har putten med. Nej, selvfølgelig. Ja, det kunne sagt, vi gjorde. Hos jer? Ja, det er en vask, ikke? Kom, det får vi. Det er hundvask. Hvad for en har fået? En dappermand. Okay. Ja, bra. Ja. Nå, nu koncentrerer vi. Ja. Og super. Du kan se, den kommer af med den topper lidt til den side, ikke? Så det er der næsten. Den er fint med det. Men størrelsen er det fint. Helt sikkert. Ja. Hvis ikke han når frem her, for ikke at forstyrre. Det er klart. Super. Han var van med dörren, tror jag. Vad bra, Ida. Ja, det är rätt. Bra. Ja, hun rider godt. Ja. Det er kun mig, der har reddet bunden her i lang tid. Okay. Ja. Der er fint, det er. Ja. Ja.
Fick den lite. Monica? Rồi